Hej folkens, velkommen tilbage til min Ask Me, og her har jeg et spørgsmål, der hedder: hvordan har du været kommet til skade? Nu er det her, hvor jeg skal være totalt hardcore og vise alle mine action hero skader, jeg har fået, og alle mine mange ar og brækkede knogler, og alle mine fede ting, jeg er kommet til skade med. Jeg kunne også bare fortælle om det, der rent faktisk er sket med mig i min tid, og hvor lidt der egentlig faktisk er sket med mig, og hvor lidt fede ting der er, jeg kom til skade med, og de fleste ting, jeg kom til skade med, var ufatteligt nederen. Så skal vi bare starte ud med, skal vi bare prøve at sige, at der er nok cirka, jeg tror der er sådan fire ting, hvor jeg sådan var kommet meget til skade i mit liv. Det med. Okay, hvis vi nu skal tage alle de der gange, hvor at, hvis nu vi skal altså ekskludere alle de gange, hvor jeg er løbet ind i en pæl med mine fortænder, det er sket rigtig, rigtig meget som lille. Og også alle de andre gange, jeg kom til skade sådan som helt lille, for nogle sådan rimelige, hvad kan man sige, nogle ting, der skete hele tiden. Jeg var fucking klodset, der er stadigvæk den dag i dag. Jamen, så har vi noget, hvor jeg her, da jeg var meget, meget lille, der var der, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg bare må bruge mad på det, men jeg stod på sådan nogle sådan store sten, og det, der skete, var så, at tre af stenene, de gik løs, og det er sådan nogle store nogen, og de faldt ned og landede oven på min tær, og det resulterede i, at min ene store tå og min tå ved siden af, hvad fanden hedder den, de mistede deres negl og sådan noget, de gør fucking nas. Der skete heldigvis ikke mere end det, men eller heldigvis, det er så pisseirriterende, at man har sådan en halvresorteret negl på grund af det, der vokser ind hele tiden, gror ind hele tiden på grund af det shit. Det er lidt irriterende, men det var lidt heldigt. Det kunne have sket så meget værre, ikke, med tre store sten, der lander på dine fødder. Og det var jeg helt vildt lille dengang. Så ja, det var rigtig, rigtig nederen. Så har jeg også haft på et tidspunkt noget andet rigtig nederen, sådan, hvor man noget, der selvfølgelig er lidt ærgerligt den dag i dag, ikke? Det var, at vi var engang på en campingplads, og der var der sådan en svømmehal. Og i den svømmehal, der holdt de sådan noget hver dag, sådan noget konkurrence noget, hvor det galt om at være den hurtigste til at komme ned af vandrutsjebanen. Den, som der var allerhurtigst, vandt en sodavand. I kan nok regne ud, hvor det her det kommer at gå hen, ikke? Jeg ville rigtig gerne vinde den sodavand. Og selvfølgelig bare, fordi jeg godt kunne lide at vinde konkurrencer, men hele tiden, der var en sodavand på spil, ikke? Det skal jeg have. Så jeg så hver dag, at jeg tabte hver eneste dag. Og hvem tabte jeg til? Alle dem, der kørte ned ad rutsjebanen på maven. For når du kørte ned på maven, havde du åbenbart mindre friktion, og det betød, at du kørte hurtigere ned. Så, jamen, hvad sker der så? Man har altid fundet det med, at du må ikke køre ned på rutsjebanen på maven. Lad være med det af ens forældre. Og hvad vælger man at gøre? Selvfølgelig vælger man at sige, hvad er fuck jer, jeg gør det alligevel. Fordi at man vil gerne vinde en konkurrence. Det der så skete i stedet for, det var, jeg kørte ned på maven af rutsjebanen. Dunk, slog min tand ned i bunden af rutsjebanen, der røg ned. Jeg fandt aldrig ud af, hvad min tid var, fordi jeg var allerede løbet, og jeg havde pisse ondt i min tand. Det resulterede i, at jeg slog et stykke af den her fortand her, og den har jeg stadigvæk, mangler jeg så stadigvæk den dag i dag. Det stykke der, nu har jeg sådan noget falsk plastik på i stedet for. Det blev mega nederen, man gjorde det som helt lille, ikke? Og det var lige præcis der, hvor man havde fået skiftet sine mælketænder ud og sådan noget jo. Så jeg kunne ikke engang bare sige, åh ja, det er min mælketand, fuck det, den er i stykker. Nej, nej, den jeg kommer til at leve med resten af livet. Hvilket er pisseirriterende, at man så har mistet det. Men heldigvis, man kan ikke se det. Altså, hvor mange af jer havde opdaget, at jeg har et stykke på min tand. Du kan ikke se det rigtigt. Så det var lidt nederen. Jeg gad stadigvæk egentlig faktisk godt have vidst, om jeg faktisk vandt, fordi jeg ved, jeg kommer ret hurtigt ned i den rutsjebane. Så om jeg rent faktisk havde vundet der, det ved jeg ikke, men i det hele taget har jeg ikke haft lyst til noget sødt, fordi min tand, den var sådan, man kunne lige se lidt rødt ind i den eller sådan noget. Så det var ikke sådan, jeg nok har haft lyst til at drikke den sodavand, hvis jeg havde vundet den, fordi det havde nok gjort ufatteligt ondt. Og det var faktisk ikke så meget selve det at slået tanden, der var det værste. Det værste var, at bagefter vi skulle til tandlægen med det. Og det var en mega, mega sur tandlæge, der officielt slet ikke havde tid til at tage mig. Og hun var åndssvagt sur på mig. Især fordi jeg var mega bange for den der, med at hun kommer med sådan en kæmpe stor sprøjt med sådan en lang nål på, ikke? Hvad kan du forvente en lille dreng, sådan 6-7 år, eller inden jeg var dengang, jeg var nok 8 eller andet. Hvad vil du forvente, når der kommer sådan en sprøjt, der kommer sådan her ned mod dig? Vil du så forvente, at du sidder stille og hele vildt snakker, kom bare, nak mig, sådan en.
Ja, hun var mega sur på mig, og hold da op, det var en dårlig oplevelse. Ja, indtil videre det kun noget, hvad der skete med mig, der var helt lille. Jeg har også to andre gange, hvor jeg kom sådan slemt til skade, I guess. Jamen, I kan nok bemærke, at jeg har ikke brækket ret mange ting, og jeg har faktisk kun brækket én enkelt ting. Min store tå. Sjovt nok, der er et eller andet med mig og min tæer. Jeg har også altid været altid slået min tæer ind i møbler og sådan noget der. Der er et eller andet med mig at komme til skade med mine tæer. Og det der skete, det var, at den gang, hvor jeg var med i drengekoret nu, der var vi med i... der var vi over i Schweiz, og der gik vi rundt i Alperne, hvilket er ufattelig sjovt. Vi gik rundt i Alperne, og der var flere steder, hvor at det var sådan, like, fald ned her, you're not coming back. Sådan nogle steder der, vi stod nogle gange sådan helt vildt tæt på de der afgrunde og sådan noget der. Der skete ikke en skid. Vi gik nemlig rundt deroppe i sådan en time, der var halvanden time eller andet. Der skete intet. Der var ingen af os, der kom til skade. Men da vi så kom over til parkeringspladsen, der stod jeg bare et random sted, og der var en af de andre, der stod op på sådan en sådan sten, sådan en kæmpe stor betonklods, der bare var støbt op af vejen. Det var egentlig, jeg ved ikke rigtig, hvorfor den klods var der, jeg aner det ikke. Han stod om på den, og så stod han bare og lænede sig op af en pæl. Så det betyder bare, at han selvfølgelig har lagt lidt pres på den lidt nedad, med den betonklods. Og jeg havde foden på den lille afsats, der var. Jeg ved ikke rigtig, om man skal tegne nærmest, men jeg skal bare forestille mig, at der er sådan en slags væg-agtig noget, der ligesom adskiller vejen og parkeringspladsen. Og på den er der sådan en pæl, og han stod oven på den lille pæl der, og så var der sådan, han stod så oven på den, og jeg havde foden her, det vil sige, at jeg havde den sådan, at den ville kunne gøre sådan her, på mig. Og der var sådan en souvenirbutik eller sådan noget, så jeg overvejede lige, og jeg tænkte, nu går jeg derover, og lige præcis da jeg tænkte på at gøre det, der tager jeg foden væk, og så kan jeg lige bare mærke, au, what the fuck. Og så kunne jeg se, at ham, der stod op den der pæl der, han var faldet ned og slået hovedet på den der, for han var jo, den var bare, den der pæl, den der betonklods, den var lige pludselig bare knækket og bare landet oven på min fod, og han lå så dernede, og det var bare, holy shit, det gjorde ondt. Så jeg fik den der betonklods over foden og brækkede min store tå. Hvor er det egentlig fucking nederen, at ja, vi har gået rundt i Alperne og sådan noget der ikke skete en skid, og jeg ender med at brække min store tå ved at få en betonklods over min fod. Det var fucking nederen, og yes, det var ikke så sjovt. Det værste var nu mest det der bagefter, hvor ondt det så gjorde, når man så skulle ligge og bare ligge i sengen med det, og det gjorde pisse ondt. Det var ikke så sjovt. Men det er det værste, jeg nogensinde har oplevet i forhold til at brække noget. Og den sidste ting, jeg kan nævne, hvor jeg har gjort noget ved at komme sådan slemt til skade, det var nok egentlig mest nederen også, det var, at vi var over, der var sådan en netcafé engang over i Assens, ret tæt på, hvor jeg bor. Og det var til den gang, hvor man ikke rigtig selv havde en computer, der kunne spille. Så der var vi ret tit. Så vi havde været derovre, og så havde vi købt sådan en Snickers eller sådan noget. Og vi cyklede bare på vejen, der var en derfra og hjem. Og det der så skete, det var, at jeg kom ned ad sådan en bakke. Og jeg holdt den der Snickers i hånden eller sådan noget, så jeg sad og spiste af den imens. Og så lige så kom jeg til, så lige så synes jeg bare, fuck, jeg kører egentlig hurtigt ned ad den her bakke her. Og lige ned for enden af bakken, der var der et vejkryds. Og det værste er, det vejkryds, der er ufatteligt lavtrafikeret, for det er den ensrettede vej. Så der er ikke ret meget trafik der. Men alligevel så havde jeg nemlig, shit, jeg blev nødt til at stoppe. Og ja, den hånd, jeg havde sådan, jeg havde oppe, det var en forkerte på en eller anden måde, så jeg af en eller anden mærkelig grund valgte jeg at tage min hånd og tage fat om samme side af cykelstyret, så jeg endte med at vælte mig selv. Og det resulterede så, at jeg fik sådan en ar lige. Jeg ved ikke, om jeg kan se det. Det er lidt svært med det der lys, jeg har her. Det peger forkert. Kan jeg gøre sådan her. Det resulterer i, at jeg har sådan et ar lige der. Sådan lige der ved sådan, hvad det ikke, pulsåren, der ligger lige der eller sådan noget. Og der ser jeg sådan, fik bare lige kørt hele vejen nedad, så fik jeg sådan et rimelig dybt skær her. Sådan lige ved pulsåren. Det var ikke så sjovt. Det er nok det tætteste på at komme til skade slemt. Jeg har været sådan rigtig ud over de andre. Så ja, jeg har ikke oplevet så mange slemme ting, men hey, jeg har da stadig oplevet lidt. Så ja, jeg vil egentlig bare sige rigtig mange tak for at se med. Jeg håber, I synes, det var fedt at høre de her ting her. Og ja, hvis I har flere spørgsmål, kan I altid stille dem i bunden. I kan også sende til min Twitter, snap, i Robsorop. Og ja, jeg vil bare sige tak for at se med, og ja, see ya.